En rigtig lækker lille teaser her. Vi skal se lidt med Lamborghini. Ind i banen nummer 1, der fik vogn nummer 203. Michael i hans Ford Escort. Han havde en reaktionstid på 0,271. En køretid på 6,888 og en totaltid på 7,159. I banen nummer 2, der var der Stefan Engel, BMW i30. Vogn nummer 201. Reaktionstid på 0,266. Køretid på 7,87 og en totaltid på 8,136. Så er det frem med lommemobilen og frem med kameraet, så skal vi have taget nogle billeder med damer her. Det her det er i hvert fald en, der om nogen ved, hvad det handler om. Det er måske heller ikke helt færdigt der. Nej. Hvad for Lamborghini? Ja.